Hej igen. I dag vil jeg snakke om smulder. Smulder fra ens piller. Man kan ikke undgå, at der er noget smulder i posen, når man køber nogle piller. Og det smulder, det har det med at samle sig i bunden af ens silo. Nogle snegle er ikke bygget til at kunne tage de her smulder med op. Så derfor på et tidspunkt, så vil det være helt stoppet nede i bunden af siloen. Nogle de kommer det her problem til livs ved at hælde for eksempel madolie på nogle af pillerne, så smulderet det hænger fast. Jeg har så bare valgt at gøre det, at jeg har boret nogle 4 mm huller ned i bunden af min snegl, som man kan se her. Og på den måde så ender al smulderen her med en kasse, som jeg har stående nede under. Det smulder, det kan jeg bruge til alt muligt forskelligt. Det bruger jeg til at drysse ud, hvis jeg er i gang med at lave min motorcykel og har et lille oliespil eller benzinspil eller andet, og så ender det heller ikke inde i mit fyr, så jeg ender med en dårlig forbrænding. Fordi at smulderens mængde varierer også efter hvor meget du har brændt af, og hvor meget smulder der ligger nede i bunden af din silo. Og derfor kan det også variere, hvor meget sneglen eller hvor meget fyret tror sneglen har kørt igennem af piller. Og her der er jeg næsten altid sikker på, at det er det samme, fordi at alt mit smulder det bliver kørt ud i bunden af min snegl. Så derfor får jeg ikke det problem med at jeg tror, jeg har kørt måske, lad os sige, 5 kilo igennem, og så i virkeligheden, der har jeg måske kørt meget mindre eller meget mere. Det slipper jeg for sådan her. Så et lille fif, som jeg håber, I kan bruge derude. Over and out herfra. Hej hej.